Jamen altså, jeg har prøvet det før, og sidst jeg var med, det var i 2006. Og så synes jeg vil prøve det igen, fordi det er så skønt, og naturen er så smukt og så videre. Jamen, naturen, altså når du løber, sådan, altså det er dejligt, og man får frisk luft, og det er selv naturen, det er så smukt i høje fjeld og mennesker, hvad skal man sige, og møde nogle andre mennesker. Altså jeg vil prøve at løbe ikke langsommere end sidste gang. Altså for første gang, der var jeg med, det var 2005, der løber jeg cirka 15 timer, og så 2006, der løber jeg 17 timer i alt. Så jeg prøver at gøre det godt igen. I år, det siger, de er meget lettere end forhold til sidste år, så det er mere fladt, siger de. Løjpene er bedre, så jeg tager det som det er. Når man starter med at løbe, så er det altid spændende. Og så undervejs, så bruger man jo masser af kræfter, og så bliver man trættere efter 40-50 kilometer. Og så plejer det at være sådan, de sidste 10 kilometer, yes, det her, det klarer jeg. Især de sidste 3, eller den sidste dag, når man når til målen, så er der masser af følelser. Yes, nu har jeg gennemført det, nu har jeg vundet overfor det her naturen, og der er følelse i det, det må jeg nok sige.